Ja, det goddag alle sammen. Mit navn er SB, og i dag der skal vi gå over mine settings i Counter-Strike Global Offensive. Vi skal igennem settings, configs, alle mulige ting. Vi kommer til at gå igennem det hele. Hvis I ikke gider at se det, og bare vil have mine settings, og ved hvordan man installerer alt her og der, så er alle links nedenunder. Og til dem af jer, der også gerne vil have det efter I set videoen, og så on, links under beskrivelsen. Let's go! Den allerførste del, vi skal kigge på nu, når vi tager et kig på mine settings, er Video Options. Aspect Ratio er 16:9, og jeg spiller på en resolution, der hedder 1920 x 1080, som er fuld HD, og det er det, jeg synes, jeg spiller bedst med, fordi jeg kan bare godt lide at have det der field of view. Min Global Shadow, den er på Medium. Texture Detail er Medium. Effect Detail er Low. Shader Detail er Medium. Multicore Rendering er Enabled. Anti-aliasing er på None. Texture Filtering Mode er Billionaire. FXAA er Enabled. Vertical Sync, aka VSync, Disabled. Og Motion Blur er Disabled, fordi det gider vi virkelig ikke spille med. Det fucker det hele op. Her har vi Game Settings. Det eneste vi skal kigge her på i starten, det er HUD Options. Crosshair Style og alt det der skal I egentlig ikke rigtig bruge til noget, fordi hvis I downloader mit Crosshair, så ja, man kan ikke få mine Crosshair settings via det der. Men Radar Options er det mere vigtige. Jeg har min size på 1,3, hvilket jeg synes er behageligt. Det er størrelsen på radaren. Rotate radar, yes, så den bliver roteret rundt, og zoom på den er 0,25. De næste settings er keyboard og mus. Det er sådan set bare min sensitivitet. Min musesensitivitet er på 1,14. Og så selvfølgelig min DPI på musen, som er 850. Og mit zoom sensitivity er på 0,80. Hvis vi tager et kig hernede ved keybinds, er der kun to ting, der er ændret. Gå-knappen er bindet til Caps Lock, og Duk-knappen er bindet til Shift. Den næste del, vi skal hen over her, er min view model og mit crosshair. Som I kan se, så er min view model sådan meget standard. Lidt ligner lidt den klassiske mode, men den er bare blevet lavet lidt længere, så den giver lidt mere fylde, og så er den på laveste sensitivity med ligesom at bevæge sig frem og tilbage, når du går. Og mit crosshair er et simpelt grønt et med lidt outline og rimelig tynd og meget smal. Den er faktisk rigtig, rigtig god. Det er det, jeg bruger lige pt. Jeg skifter meget crosshair, men lige pt. Er det, jeg bruger. Og det er sådan okay nyt, og jeg kan godt lide det. Hvis I vil downloade dem her, så ligger de selvfølgelig i configsene, men ellers så er der på skærmen her er min crosshair og min view model, hvis I har lyst til at give dem ind. Den her del, jeg bruger, er en color mod for Banana Gaming, og han laver en masse YouTube-videoer omkring nogle forskellige ting til CSGO. Og det her er et color mod, som egentlig bare enhancer en masse ting i CSGO, gør en masse ting lettere, og ligesom fokuserer det på at for eksempel, hvis der er en, der kaster en nade på din team, så gør den både med farve og skriver i chatten, at han kaster en nade, og det er rigtig helpful. Så download den, der er et link under beskrivelsen. Den næste del her er min font in-game, der er rigtig mange, der har spurgt om den. Det eneste, jeg gør, det er bare at downloade den, der er et link under beskrivelsen. Og så skal I sådan set bare åbne mappen, og mappen gør i det hele taget egentlig bare sig selv. Som I kan se, hver gang I klikker endnu en gang ind i mappen, så fortæller den jer, hvilken mappe I skal gå ind i. Så bare smid den ind. Det gør jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg har allerede installeret den, og jeg vil ikke fuck et eller andet op, så det er pretty easy. Den næste del er sådan set startup-indstillinger, som også skal bruges, hvis I skal bruge color modden. I går ind i egenskaber og trykker angiv i startegenskaber, og herinde der kan I se launch options. Allerførst så er der jo den der, som vi kan se, eller den første. Vi kan starte med lige, der er en ting, jeg har glemt at skrive, det er Novit, som egentlig gør, at når I starter spillet op, så kommer der ikke den der lousy intro. Og den er virkelig dejlig bare at springe over sådan duf. Så det er Novit. Frequency 120 og Refresh 120, det er egentlig bare at force den til at køre i 120 Hz. Og Language Banana Gaming er egentlig den, der aktiverer color modden. Så det var det hele, guys. Det var virkelig simpelt, virkelig hurtigt, og jeg håber virkelig, at jeg kan bruge det til noget. Jeg elsker den her config, og jeg er overbevist om, at det er en af de bedste, jeg nogensinde har haft. Hvis ikke den allerbedste. Så here you go, guys. Nu har I mine settings, så kommer I direkte til Global. Okay, måske ikke lige. Der hører måske også lidt skill med Kappa. Guys, I må have tusind tak, fordi I gad at se med. Husk at smide den en like. Ej, det er bare gas. I liker, hvis I vil. Faktisk så er I åndssvagt gode til at like, selvom jeg spørger. Altså, jeg tror ikke, jeg har spurgt om et like i hvert fald et par måneder, og det stryger ud med likes. Så tusind tak for alt støtten, guys. Vi ses i næste video. Bye bye. Hello, nurse. Let me
burst on this verse. I rock steady, but I never rehearse. And every verse I work is right on the money. Yo, I got more raps than a mummy, honey. This be the boogie to jumpstart your ventricles. Strapped on the track like tentacles.